Vi har fået morgenmad. Det har Tilde har en bolle med, tror jeg. Den video. Vores AT-projekt i London handler om musicals. Vores hovedspørgsmål er, hvad er en musical? For at få svar på, hvad en musical er, fortæller vi lidt om musicalens historie, redegør for dens kendetegn, undersøger The Lion King Og vurderer, om den er et klassisk eksempel på en musical. Først vil vi fortælle lidt om musicalens historie. Ordet musical stammer fra det engelske musical comedy, som betyder musikalsk komedie. En musical er et skuespil eller en film, som har stort fokus på musik og dans. Det var faktisk de gamle grækere, der i sin tid startede med at lave musicals, da de begyndte at spille musik og synge sange i deres skuespil. Det blev godt nok ikke kaldt musicals på det tidspunkt, men det var faktisk lige hvad det var. De musicals, som vi kender i dag, startede nemlig først rigtigt i 1800-tallet, hvor de gik under navnet operetter. Det var blandt andet komponisterne Jacques Offenbach og Johann Strauss, som instruerede de første operetter, som fik opmærksomhed og blev populære internationalt. Ud fra disse operetter har den moderne Broadway musical, som vi kender det i dag, taget sin form. Rockmusik, poprevolutionen og ungdomsoprøret i 1968 slog igennem, også i musicals. British Invasion kom, og fokus blev flyttet fra Broadway til London. Siden dengang har hundredvis af musicals ramt lige så mange forskellige scener rundt omkring i verden. Musicalgenren er i dag en stor del af underholdningsbranchen og har udviklet sig på rigtig mange områder. Hvad kendetegner en musical? Musicalens fortælling minder lidt om en myte. Personerne har flere mulige veje at følge, men der er tydelige tegn gennem hele forestillingen på, hvilken vej der er den rigtige. Der er en konflikt mellem individ og kollektiv, ved at der er en person, der stiller sig ud fra fællesskabet ved at ville noget andet. Musicalens karakterer er også noget særligt. Bipersonerne er stereotype, mens hovedpersonen er mere kompleks og har altså mere end en side. Heltefiguren, som ofte er hovedpersonen, er enten af citizen eller rebeltypen. Citizen kæmper for fællesskabet, mens rebeltypen går imod. Musicalens sceneri og iscenesættelse er særlig, fordi at alt er iscenesat. Der er sang, dans, dialogstumper og overgange. Sceneriet er ikke alene med til at vise, hvor handlingen rent fysisk befinder sig, men kan også vise, hvad der sker inde i personerne, hvad de tænker og føler. Og teknologien er vigtig for en forestilling, fordi man med røg, lys og lyd kan skabe et endnu mere avanceret scenebillede end kun med kulisser. Musikken i en musical er let gennemskuelig, så den kan let få dig til at tænke på, hvor vi er henne og hvad der foregår i handlingen. Den er altså med til at uddybe musicalens fortælling. Der bruges ofte mange forskellige genrer, der blandes for at skabe effekter. Bandet har en popgruppebesætning, plus en stryger- og blæsergruppe, og eventuelle særinstrumenter. Undersøgelse af The Lion King. Først vil vi kort fortælle, hvad Løvernes Konge handler om. Løvernes Konge handler om en nyfødt løveunge i et afrikansk dyreparadis. Han var søn af løvernes konge, Mufasa. Den lille løveunge fik navnet Simba og fik helt fra start en velkomst fyldt med kærlighed og omsorg. Alle elskede Simba, og han skulle selvfølgelig blive konge efter sin far. Mufasa havde en bror, som holdt sig lidt for sig selv, selvom han egentlig var en lige så stor del af dyreriget som alle andre. Han følte sig truet af hans bror, Mufasas storslåethed, og lagde derfor skumle planer om, hvordan han kunne få magten over dyreriget og undgå, at nogensinde skulle se Mufasa i øjnene igen.
Scar, som Mufasas bror nu hed, dræbte Mufasa og lod alle tro, at det var et uheld. Scar overbeviste Simba om, at han var skyldig i hans fars død, og ordrede ham at flygte og aldrig vende tilbage. Simba flygtede med det samme så langt væk han kunne, og derved blev Scar den nye konge af riget. Da Simba midt ude i ingenting lå og sov efter en lang nat, mødte han et vildsvin og et desmerdyr, som hed Timon og Pumba. Efter kort tid blev de bedste venner, og han følte sig som værende en del af deres harmoniske liv. En skønne dag finder Nala Simbas gamle veninde, Simba, og opfordrer ham til at vende tilbage, da Scar ikke har gjort nogen som helst gavn for riget. De har hverken mad eller vand. Simba beslutter sig for at vende tilbage og redde dyrene fra sult og tørst. Timon og Pumba tager med ham, og de hjælpes alle ad ved at genvinde riget. Det lykkedes dem selvfølgelig at redde riget og at få Scar af magten. Simba blev den nye konge og fik landet tilbage til det normale, så alting blev som da hans far regerede landet. Det var så godt! Simba skal vælge sin vej i livet, om han skal være konge eller leve sammen med Timon og Pumba. Simba går alene og tør ikke være konge. Han er altså et individ over for kollektivet. Bipersonerne er stereotype. For eksempel er hyænerne dumme og onde. Simba er først bange, så modig. Simba er citizen-heltetypen, fordi han bruger sin magt og sine kræfter for stammens skyld. Alt var virkelig iscenesat. Teknologien var virkelig blændende. For eksempel var kongeklippen en bevægelig trappe, og det var virkelig imponerende at se på. Vi analyserede The Circle of Life, som vi hører i baggrunden. Sangen indledes af aben Rafiki, hvor der synges en afrikansk stammesang med kor på. Popgruppebesætningen og strygergruppen kommer på lidt senere. Så er der en fløjtesolo og forskellige typer afrikanske trommer, der også kommer på senere. Sangens melodi er poppet, og dens tekst symboliserer, at en lille løveunge er blevet født, som også ses på scenen. Dette er alt sammen med til at fastslå det afrikanske univers. Fordi vi kunne krydse alle punkter af på listen, vurderer vi, at The Lion King er et eksempel på en fantastisk musical. Og med den konklusion er der vist ikke så meget andet tilbage at sige end